Claus Malmqvist, Danmarks historiens største narkoforbryder. Jeg får det til at lyde som sådan en kliché. He's one of the biggest in the world. This is the Viking. Vi snakker pas, narko, mor. Aldrig hørt en mand så højt op i hierarkiet snak før. Og nu har vi muligheden. Hvad betyder det mest? Jeg er løg for dem begge to. The Viking, Knarkkungens fall. Streama hela säsongen 5 maj på Viaplay.